Hej alle sammen. Nu har vi jo snakket rigtig meget om alt det, vi godt kunne tænke os omkring økologi og hvor vigtigt det er, hvor meget det betyder. Nu vil vi også gerne fortælle lidt om, hvad The Organic Company rent faktisk gør. Som virksomhed, så arbejder vi med 100% økologi. Det vil sige, at alle vores varer er 100% økologiske og 100% certificeret. Vi selv er certificeret. Du kan faktisk tjekke os på Godtas hjemmeside. Udover det, så er al vores emballage på alle varerne er lavet af genbrugt plastik, eller genbrugt papir, eller genbrugt pap. Og så er der faktisk en dimension mere, som vi synes er rigtig vigtig, og vi godt kunne tænke os, at der er mange flere virksomheder derude, helt ærligt, som arbejder med. Og det er det her med, hver gang man sender en vare på markedet, så har gjort sig den ulejlighed, den umage. Er der behov for det? Helt ærligt. Vi kunne godt i her, The Organic Company, vi kunne godt have haft 10.000 varenummer, 3.000 varenummer. Der er vi ikke. Vi har 100 eller andet eller sådan noget. Hvorfor det? Det er fordi, at vi stiller os det spørgsmål hver gang, er der virkelig behov for et nyt håndklæde? Vi siger, nej, ikke et almindeligt håndklæde. Der er behov for et håndklæde, som har en bestemt funktionalitet. Der er behov for nogle karklud, hvor der ikke er plastik i. Der er behov for nogle viskestykker, som rent faktisk er suge. Undskyld. Til nogle af dem, der ikke er suge. Og så videre, så videre, så videre. Og helt ærligt, der er flere virksomheder, der kunne gøre sådan, ikke? Det var som virksomhed, det var lidt, hvad vi gør som virksomhed. Så er der som arbejdsplads. Som arbejdsplads, der har vi også økologi aller forrest som en af de første prioriteter. De fleste af os går rigtig meget op i økologi, rent privat. Og på arbejdspladsen har vi f.eks. kun økologisk kaffe, kun økologisk te, frugt osv. Vi har også en sorteringsstation, altså hvor vi sorterer selvfølgelig glas osv., men også plastik og pap og papir og batterier og alt sådan noget der. Og det gør vi meget minutiøst, og vi har ikke særlig meget restaffald. Vi har også et sted til bioaffald osv. De fleste af vores møbler her, vores kontor og showroom, er købt på Den Blå Avis, eller vi har ejet det fra nogle dejlige mennesker. Og i det hele taget, så er vi mange af os også som privatpersoner, så går vi op i genbrug og i ordentlighed og i planetens velvære og alle de der mange ting, som betyder noget. Sådan så, at vi går på arbejde for at lave en god forretning, vi går på arbejde også for at få en løn, men også fordi, at det giver mening. Fordi det giver mening på et højere plan.